Hvis du lige starter med at tage et stykke, så bliver den ikke så tung dernede her. Ja, der er til alle tre. Der er kun til Line. Hvor der er en kæmpe stykke her. Så deler vi meget. Husk lige, det skal være til alle sammen dernede. Og der er en gammel Volvo der. Vi mangler en enkelt længe dernede. Ja. Og noget plads. Skal vi prøve at sætte den? Jeg har lidt til at sige, at den bliver det spiger det. Det spiger det. Det med Grete der står derovre for at tage mod. Nå. Hun kunne godt alligevel. Jeg får slagsen på i dag. Den gammel hej, jeg tror sgu kunne komme i dag. Det var sjovt.
Det er ikke for at afsætte den her, inden vi kommer ind. Familier her, og ja, det er jo, der er også arbejdskolleger, ikke, og selvfølgelig er det også venner, uden at misforstå. Men jeg er glad for at se så mange venner samlet her til denne tidlige dag, og I kender jo proceduren efterhånden. Det har min far på alle mulige måder prøvet at fortælle undervejs, at Søren Blakke, som er derovre, det er vores toastmaster. Som jeg nu her vil give ordet videre til. Tak. Ja, tak. Jeg vil sige, jeg er glad for det store værm, jeg har fået. Det er
lige sådan nogle praktiske oplysninger. Det er, at der ligger et menukort på siden af, som vi har set. Og så er jeg sige, til det er. Og så ja, det nu har været en dejlig dag med sejlsure og hele, så jeg tror vi bliver der i den maritime linje. Nummer 1, tid 1. Her er Rune og Michael. Tillykke med brylluppet og det nybyggede ægteskab. Det kan jo sammenlignes med Mærk, som har færdigbygget et nyt skib. Og dermed kan aflevere et smukt, nybygget skib uden buler og ridser i nakken. Det kommer. Buler eller ridser. Og det smukke skib skal jo så ud på sin jomfrurejse. Ja, det skal ud og prøve kræfter. Ud på os af og sætte kurs mod en bestemt, en sikker havn. Det er jo ikke givet, at man i det hele taget når denne havn. Da der jo er mange skibe før, som har sejlet på samme rute og er forlist, inden de er nået midtvej. Måske på grund af vejrliget. En orkanagtig storm eller en kollision med et andet fartøj, det kan jo nemt føre til forlis. Jeg tror og håber jeg dog ikke vil ramme jer, da jeg håber og tror på, at I tilsammen vil udgøre det perfekte mandskab på jeres nybyggede skib. Ja, vi kender jer også godt efterhånden, men læg jer det gamle sømandsordsprog for øre. Et er søkort at læse og forstå. Et andet, det er skib at føre. Og dermed forstås, at hvis man ikke forstår et samarbejde, så går det ikke. Man kan have et mindre havari, måske få en gule i klædningen og ridse i lakken. Men med et godt samarbejde med besætningens medlemmer, kan disse skrammer og ridser hurtigt udbedres. Og skibet vil igen sejle så smukt og godt, som det var nyt. Dermed vil lillemor og jeg ønske jer god vind fremover, og endnu en gang ønske jer tillykke med jeres beslutning og jeres bryllup. Ja, herre Tina, i dag er du, at du står brud, og tankerne tilbage til din barndom, ungdom og voksenliv. Vi har haft rigtig mange gode minder. Det er stunder, hvor vi har hygget os sammen i familien. Ja, alt sammen noget mor og jeg har nydt meget. Når der har været problemer, så har vi også været i stand til at løse dem sammen. Heldigvis. Og det er, at vi taler meget sammen i familien. Det kan ikke holdes som nogen hemmelighed. Vi behøver bare lige at se på telefonregningen. Så her, da jeg vågnede i morges, så sagde min kone til mig, ikke alene får vi gift en datter i dag, men vi får også en ny søn. Det er jo ikke nemt at tage der lige fra morgenen af. Så jeg sagde også, at jamen, det er ikke min bror. Jeg var ikke engang klar over, at du var svanger. Men det er jo så sandt, som jeg har sagt. Så derfor skal Michael fra mor Anny og jeg have et hjerteligt velkommen i familien. Vi er meget glade for dig. Og hvor velkomst kommer fra to hjerter, som du jo for længst har råbet.
Og her til slut, så vil jeg gerne bede alle sammen om at rejse op. Giv længe leve. Hurra! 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 Og så er det langt. Hurra! Men jeg er heller ikke god til det.
Men Hello, han gav mig lidt nogle stikord, for han havde talt om skib på havet, og jeg begynder så at snakke om undervandsbåde. men jeg vil også sige, at jeg har det bedst ved, at ægteskabet det ligger på vandoverfladen. Det vil jeg give ret i. Og for det første vil jeg gerne ønske... For det første vil jeg gerne ønske brudeparret tillykke med dagen. Og jeg vil også gerne, det talte Henry dem ikke om, ønske familien velkommen. Min race, den der snart ved at uddø, jeg har kun lige tilbage. Og nu er jeg lige pludselig fået en stor familie fra Jylland, og jeg kommer selv derovre. Det passer mig, og det, jeg vil gerne skrues op til en halv gris. Nu siger jeg, at jeg skal være mere seriøst. Nu vil jeg gerne sige til jer, at jeg ved, at I har jo rigtig sandt, så der går ikke noget. Jeg kommer som sagt selv derovre. Det er jeg glad for, at jeg har fået en stor familie. Jeg har fået nogle utrolig søde piger. Jeg har jo aldrig kunne lave piger. Jeg har altid lavet nogen med sådan en lille tab. Jeg har to drenge. Og jeg er altid med det. Nu har jeg fået Mette, og jeg har fået Tina, og så har jeg også Monika. Og jeg kan jo ikke, nu er jeg jo sådan, jeg hører til den side, jeg sætter meget store pris på skønheder. Og jeg har fået tre i familien på én gang. Det, jeg kan godt mærke, at jeg skal tage nogle flere af de der hjertetabletter, men det gør jo ikke noget med at få sådan tre skønheder i familien. Og de er utroligt søde. Jeg kan jo forstå Tina, at hun skal lige lære mig noget mere om penge. Jeg skubber lidt til hende en gang imellem. Og hun kender ikke rigtig min humoristisk sans. Og jeg har problemer, da hun siger, det er en dum skidt, jeg har brug for. Men du skal bare op og have nogle flere frikadeller og sidde og hygge dig med en lille en og sådan. Særligt når du kommer hjem klokken 7 om morgenen, så går forbi Bjergerud, så ser jeg dig også. For jeg har også først kommet hjem på det tidspunkt. Så kan vi sidde og snakke ting, der er særligt igennem. Jeg så godt din tale der, det var meget fornemt. Nu vil jeg så ønske jer et rigtig langt liv, og så vil jeg selvfølgelig også ønske jer, at I får mange børn. Og når jeg siger mange børn, så gør der ikke noget, det er seksuelt. Det er begrænset. Der er altid problemer, at kun man vil lave en, så skal mormoren have, og så er der problemer ved, at nu er barnet for mig hos mormoren. Så jeg tænkte på, hvis du får 6-7 stykker, så er der 3 til at flere, så er der ikke så meget problemer. Og jamen, ellers er der sådan set ikke rigtig noget, at jeg vil ikke andet, det var en kort tale. Jeg må så sige til jer, jeg håber, at hvad det er, I får nogle rigtig gode år. Jeg som sagt også, at jeg er utrolig glad for familien, jeg er også glad for alle mine venner, der har mødt op. Jeg har ikke haft nogen afbud, selvom jeg kunne have sparet lidt penge. Nå, men jeg synes, vi skal udbringe en skål for brudeparret. Og så, tre gange, ja, det kom vi klar. Og så er det langt. Så er der også sagt noget. Brudeparret, ikke længe. Wow! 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 Tak. Ja, det var sgu meget godt klart. Jeg fejlede lidt blyant, og så... Så skal vi lige have banken fra Kronborg. Hvad fanden sagde han? Ja, det er det.
Tak til
Nej, for vi er herovre. Det er ordentligt, ja. Min mor og min far er ikke bare gået og spurgt til løvearbejder. Min mor, hun har sgu altid stået der, og jeg ved godt, at Bystade, det er ikke godt kommet, hvis det er jo bare én gang i løbet af livet, men det har sikkert været der mange gange. Jeg har sgu nok ikke været nemt. Jeg har været. Nej, det er ikke stort. Så jeg er virkelig glad for, at I har støttet mig i gennem livet her. Det er jeg, og jeg regner selvfølgelig også med at fortsætte resten. Og så vil jeg så vende mine lovprisende ord mod min kære brud her. Hun er som min datter af. Hun har givet mig, altså, hun har givet mig noget, ingen andre nogensinde har kunne formå at gøre, eller noget af det stand. Og kan vi ikke lige tage en vildvejsbjør? Nej, Tina, jeg håber, at vi får et dejligt liv sammen, og vi kan føre verden videre med nogle små nogen. og hvor mange det skal blive, det er 6 eller 7, det tvivler jeg nu grusomt på, men jeg håber da, at vi får et kærligt og langt liv sammen. Og så er der lige en praktisk ting, som jeg godt vil sige. Nu har jeg snakket med familiens overhoveder her. Husk, jeg har ikke vist til. Omkring gavebordet. Vi har drøftet det meget, og det er overdådet med gaver. Og det vil jeg sige mange, mange tak for. Og det vil jeg Tina også gerne med, fordi det er jo simpelthen fantastisk, så meget vi har fået af det. Jeg tager min mænd op. Det er jo beskriveligt. men vores problem er jo, at hvis vi skal til at pakke alle gaverne op af det, så har vi halvanden time eller to timer derovre i bordet, hvis vi skal gøre det ordentligt. Skal vi tage dem med hjem, Michael? Jeg håber, I vil være undskyld, at vi tager det i morgen eller mandag, når vi får bedre bud. Og så kigger alle gaverne igennem ordentligt og læser jeres kort. Det håber jeg ikke har. Det skal skrottes. Og så vil jeg afslutningsvis sige, om vi ikke kan skåle for Tina, min brud her, min kone nu. Fru Jensen, skål på. Så lykke til hjemme. Skål, Tina. Tak til både Jette og Torben, Michael, min mand, og far og mor for de her utrolig flotte indslag, og ja, det er virkelig rørende. Lyset for mig. Ja, så skal vi ikke bare skåle for ja, alle de her dejlige mennesker, der står her. Det er kaster sig over til tider.
sider med så meget utålmodighed, at man springer flere sider over for at nå til slutningen. Nu er I kommet til et betydningsfuldt kapitel af jeres liv. I har sagt ja til at leve sammen i medgang og modgang, til døden jeg skiller ad. I har været igennem nogle gode kapitler, som jeg er glad for at have været en del af. Det er nu 10 måneder siden, Michael, at du var nede på knæ. Lige siden har jeg glædet mig til denne dag, og jeg glæder mig til at se dig, Tina, gå op ad kirkegulvet. Men alt har en start. Og Tina, min barndom med dig var sgu ikke nogen dans på røde roser. Da vi var børn, var du ikke den bedste søster i verden, man kunne tænke sig. Da jeg ligesom tit må stå til mål for mange drillerier. Men tingene har ændret sig, til du ikke bare er din bedste søster, men også en meget, meget god veninde, som jeg har boet sammen med 3 år, lige indtil du, Michael, forlangte skilsmisse. Jeg husker tydeligt den første date, I skulle på, og hvor nervøs du var, Michael. Tina. Du var sikkert også nervøs. Men jeg stod med Tina derhjemme. Jeg måtte simpelthen skubbe dig ud af døren. Og så vendte du sådan ligesom om på trappen og sagde, ej, går du ikke mere med det? Men der må man ligesom sige, stop. Der er sådan ting her i verden, hvor man kun kan være 2. Og det gik jo også meget godt. Så gik der en uges tid. Og så skal der jo ligesom ringe 97, 37, 20, 86. Det er hjem til mor hjemme i Jylland. Og som sagt, så er vi jyder, og det første, man spørger om, det er, nå, hvad laver han så? Jamen, jeg tænker ud til sådan lidt, jamen, det er vist noget med korn. Den tog jeg mor så hurtigt i tarm og siger, gud, Tina, så må han da arbejde hos DLG, så det der, for han er blevet så stor, det der, så laver han de korn til. Så flyttede vi sammen, og det kan være svært for alle parter. Stark, du blev i stedet din bar, og din samling af pizzakasser, og så videre, og så videre. Men Michael, det kræver jo sit at flytte sammen med Tina. Især når man har høfeber og er enormt træt om morgenen og står ude på badeværelset, så kan det være enormt svært at kende forskel på p-piller og allergipiller. Men det ved du, at du er dobbelt, Michael. Det er noget med at have så dobbelt hele dagen. Men jeg skulle have den, hva'? Men Michael, du skal selvfølgelig også have en masse roser med på vejen. Og personligt, så er jeg enormt glad for, at jeg fik Tina smidt ud i den her date. Fordi ellers havde vi jo ikke siddet her i dag. Og du giver og har givet Tina utrolig meget. Og personligt kunne jeg ikke tænke mig en bedre slår end dig. Ja, men Tina, Michael, man siger, at gode råd er dyre, men her kommer 6 helt gratis til et ægteskab, der skal holde sådan længere end 14 dage. Okay. Resten sagde 2 år. Ja, ja, det er vi som skrev ikke. Michael, rød op. Tina, prøv sådan, når det er lørdag og søndag, sådan, vi var dead. Slap af, når du er fri. Michael, alle har brug for mæske. Sæt blomster. Tina, sådan ved optræk til hysteri, tæt 10. Michael, så slå dog brættet ned. Tina,
Han er trods alt kun en mand. Ja! Og tror, at underbukser selv popper op i vasken. Men jeg er sikker på, at den her roman, vi har gang i, får en rigtig, rigtig, rigtig happy end. Et er, at I nu i dag har sagt ja i kirken, men det er endnu mere vigtigt hver morgen I vågner at sige ja til kærligheden. Husk, Tina og Michael, I skal forelske jer hele livet, men kun i hinanden. Thank you.
sagt, der skal udsøges. Nu tager tårnet. Hvor herre! Hvor herre!
gal i mellem mere. Ja, så spørgsmålet er det bedre svar. Det hænger sammen. Vi kommer til spørgsmålet nummer 5. Når Tina er ude at tælle med sit arbejde, er vi færdig med den? Ja. Okay. Når Tina er ude at tælle med sit arbejde, hvad er det så Michael får at spise? Er det A, pizza fra det grønne pizzeria? Eller er det B, mad, som Tina har frosset ned, parat til at varme op? Se! Fuld og dele på den ned. Nej, det er sandheden, vel? Rolig, Michael. Sandheden er, at... Er den lille hørt? Nej! Ingen skælderier på bryllupsaften. Nej. Okay. Nys idé. Nå, Michael, du skal ikke løbe sådan, så har en mere til dig. Michael, du ejer jo ikke en kurmaskine. Og du er heller ikke nogen handyman, har vi hørt. Det passer ikke. Du brugte for eksempel ikke din ovn i 3 måneder, fordi du mente, det var i stykker. Og hvad var det egentlig, der var galt med den her ovn? Var det A, Michael han kunne ikke åbne ovnen, fordi han ikke vidste, hvor børnesikringen skulle stå fra? Eller var det B, kontakten der var simpelthen ikke tændt? Hold da op. Far, gider du lige? Nå, hvad var det, Tina, hun var mest bange for med hensyn til det her foldearmen? Var det A, at Michael han skulle få en stripper på besøg? Eller var det B, at hun skulle starte en flødeboldkamp lige midt inde på Rådhuspladsen? Michael, hvad tror du, Tina vil sige til at få en stripper på besøg, en af stripperkongens piger hjemme i lejligheden? Vi har hørt fra mig, hvor lidt vi kilder, at det Tina, hun var mest nervøs for. Det var faktisk, at Michael skulle på. Ja, men så er de jo ikke lykkelige, og så må det være sådan. Ja, det var tanke overført. Ja. Jeg tror jeg også, at vi er enige i hvert fald. Vi har en chance igen. Men om ikke andet var vi enige, det tegner jo godt. Ja, det er det. Ja, hvad bliver det? Det kan der sagt. Hvad så? Okay, spørgsmålet var, hvor er det mest brugte ord hjemme hos Tina og Michael? A. Er det skatter, eller er det honeybun som bedst? Godt kørt! Åh! Det er skat. Sådan, Michael! Vi har jo stadigvæk ikke flere nu her, Michael. Og Tina. Hvad var grunden til, at Michael en dag stod ude på badeværelset og råbte Shit! Tina, hvad gør jeg? Det du kom til at bruge barberskum som tandpasta. Eller var det, at du kom til at tage en af Tinas p-piller i stedet for din allergimedicin? Shit. Jeg vil vi også gerne. Ja, den giver efterslag om 9 minutter. Nu er I lige ved at blive lykkelige. Så har vi aftens finale spørgsmål. Det er således, at Michael, han er jo ikke en stor danser. Og det forlyder, at Tina har udtalt, at A, når vi danser brudevalg, så skal I gå ind med det samme, fordi så er der ikke nogen, der ser, hvor dårligt han danser. Eller B, vent med at gå ind mod os, når vi danser brudevalg, for det er nok den eneste dans, jeg nogensinde får med ham. Derfor så synes vi også, at vi vil udbringe et trefoldigt leve.
Men også Madde og Mest. Eller Madde og Mest. Mette og Mads. Nej, jo. Madde og Mads. Jeg har forstået. Det var Torben, og det var Jette. Jeg er meget stolt af at træffe jer. At træffe jeres familie. At træffe jeres venner. At træffe jeres bekendte. Jeg er meget stolt af, at I lige har frembragt dette produkt. Jeg laver også mange kræfter i. Ja, det har vi gjort. Aldrig undervurderer helt. Michael, hvor er det flot. Du rejser dig op. Holder en tale for din fru Jensen. Er det ikke fru Jensen, jeg kunne ikke gøre det, da jeg var din alder, Michael. Jo, flot. Jeg tænkte, hvordan fanden bærer han sig af knækken? Han er 28 år, og så gør han det. Holder jeg mig godt? Ja, det er det. Det er det, du er nok, så du er, Michael, og du er 28, eller du før, det er pisse lige mig. Tina, hvordan tør du
Twitch. Jamen, det synes jeg fandme er stærkt. En tøs på 28-29 år, den har du altså alder. Hun står op og siger, det er det, jeg vil have. Jamen, det var netop det, hun gjorde. Hun siger, det er det, jeg vil have. Hvem i forsamlingen tør sige det, selvom det er gift i 30 år, det er det, jeg vil have, det er det, jeg stadigvæk vil have. Stærkt. Nej, men det er godt kringende, Jørgen. Jørgen, nu skal I høre. Nej, jeg skal lige indføre en anekdote her. Fordi Jørgen siger til mig, hold kæft, siger Jørgen. Hvor er du dum, og hvor er du dygtig. Du kunne få den største EU-støtte, der findes. Så siger jeg, hvordan? Du er den, der har mest tår i hovedet her. Takket være Jørgen kommet med. Jeg vil ikke kalde det en tale, jeg vil bare kalde det en tale. Mette, du er så stærk til at gøre det, som jeg var, da jeg var lige så gammel, som du var. Du tør stå op og sige det, alt andre ikke tør. Og jeg vil håbe, der er mange andre her i aften, der vil lære dig med det. De tør fandme. De har ikke nogen, hvad fanden hedder det? Nej, det er en del modsætning. De har ikke nogen skrupper, jeg gør det. Du har bare det, alle andre skal have. Og der må jeg så lige tage, var det hende? Henning? Var det hende? Ja. Dine døtre, de gør jo også det, som vi andre gerne vil. Stå op og gør os bemærket. Kom på videoen for det. Jeg synes, det er stærkt, at din børn tør gøre det. Det er ikke bare dine børn, det er jeres børn. Jeg er ked af, at jeg må korrigere et eller andet her, for Tina, som hun altid er. Hun skal altid rette mig, når jeg dummer mig. Det var Grete og Christians børn. Men æren er på jeres side også. Nej, det er ikke en Henning, vi gør. Henning, kom af! Henning, kom af! Jeg har lige noget, vi har været i det. Nej, vi ved ikke, hvis Sand og Lone er der, så har de stået op. Ved I hvad? Ja, okay. Jamen, jeg er god. Ja, du er god. Jamen, det er også derfor, hvor Jørgen er det. Jeg ved godt, Jørgen, du er Danmarks mester i skak. Det ved jeg godt. Du er vant til at følge rundt med brikkerne. Kan du sætte brikkerne på plads, så når jeg også kommer i din bås? Jeg har lige været med på et seminar i Landskrona. Og ved du, hvad det hele gør, du kan korrigere mig? Det rubærske filosofikum. Jeg er ked af at sige det, men det var det. Ser du det, vi kommer frem til nu? Punkt 1. Sammensætning af to forskellige individer. Sammen, lad I mærke til, hvad jeg sagde. Sammensætning af to forskellige individer. Hvordan vil det gå? Punkt 2. Leve med hinanden. Ikke af hinanden. Ja, det er mig, der overtager. Jeg vil gerne overtage. Jamen, du må gerne overtage. Jeg har bare 10 bud, som er det, der kalder de det rubærske filosofikum. Punkt 3. Gør ting. Opleve ting sammen. Punkt 4. Lev som individer, ej i tosomhed. Punkt 5. Prøv at forstå hinanden. Punkt 6. Lad være med at lave om på hinanden. Og det er jo meget vigtigt, det punkt, vi kommer her til.
Lad I mærke til, hvad jeg sagde. Er der en, der vil citere mig? Punkt 6. Fingeren op. Fingeren op. Punkt 7. Lad være med at gøre kærlighed til forpligtelse. Læg mærke til det. Jeg gentager mig selv. Lad være med at gøre kærlighed til forpligtelse. Det er meget stærkt sagt, og det er meget sjældent, jeg siger det. Fordi jeg elsker Tina og Michael, så siger jeg det. Punkt 8. Husk at skænke op i jeres glas, men drik af hver sit glas. Punkt 9. Husk, den ene må ikke blive skygge for den anden. Punkt 10. Nu bliver det optaget på video, så kan I sådan lige, når I ser videoen, ikke også, så kan I sådan lige... Jeg får en kopi af det der. Punkt 10. Livet bevæger sig ikke baglæns. Ja, det kan du sige. Du var også den eneste, der sagde det, fordi du forstod fandme, hvad jeg sagde. Nej, jeg er ikke færdig. Applaus venter, ja. Jørgen skal have lov til at dumme sig, for det har han gjort flere gange i aften. Jeg misser aldrig nye muligheder. Min slutreplik, den vil være. Ikke skål, og ikke leve, og ikke hurra og alt det pisse der. Den vil være, jeg ønsker de to mennesker her, og så lige før for tår i øjnene. Det bedste i verden. De fortjener det. Tak. Så er der endnu engang blevet uddelt en lille hvid sang. Så... En hvid sang? Det er ikke noget med at rykke på her. Nej, det er ikke noget med at rykke på her. Nej, det er ikke noget med at rykke på her. Det er ikke noget med at rykke på her. Det er ikke noget med at rykke på her. Det var længe før end vi går. Det der er nu, det er jo som sagt, at nu er vi færdige med maden, og det der, det går ud fra at blive trukket til siden. Ja, så overgår det jo. Tak. Tak for alle sangen. Og tak for alle sangen. Og endnu en gang, tak for alle de overdåede gaver, som vi har fået. Okay, så...
Ikke min lille tak, som min far kaldte det. Han møder mig snakker om. Ja, jeg har også en anden cykel. Jeg har grisbuket. Jeg synes, jeg mangler et grundstykke i den her røde. Ja, det er det. Nej, det bliver en hård dag uden de her. We made it. Look how far we've come.